Han ser sammen og vinker med den her video. Nu kommer jeg endelig videoer op hver anden dag igen. Fordi nu er jeg med at blive til far. For ja, jeg kom nu hjem i fredags. Og det var gammel at videoer op, som jeg peger. Fordi nu er der en uge tilbage, før jeg skal starte i skolen. Og så burde det normalt hver anden dag. Og jeg nok ikke mærke til, at jeg er sådan her i hårdt. Og den har jeg fået i hjemme med min far, da vi var i Københavns uge. Men jeg skal ikke snakke om, hvad jeg har gjort hjemme med far den her gang. Jeg skal snakke om, at jeg har været på kursus med min mor og mormor. Sådan et gaskursus. For 3 uger siden, altså ugen før jeg skulle hjem til min far. Og det var 3 dages. Og det var mandag, onsdag. Mandag, tirsdag og onsdag. Og jeg var en masse ting. Og det var super hyggeligt. Og jeg vil i dag snakke om lige de om det. Vise jer billeder. Og så vise jer, hvor jeg hængt alle mine ting på min værelse. Kan måske med at se baggrunden og lidt nyt. Det var lige rigtig lidt om min værelse. Hvis jeg kan se noget nyt i baggrunden. Nå. Men det var super hyggeligt. Og vi gjorde en masse ting. Jeg synes selv, jeg gjorde en masse ting. Jeg gjorde en masse ting til mig selv. Jeg gjorde også nogle ting til min søster og til min mor, som jeg kom og stod i stuen. Og ja, jeg synes det var super hyggeligt og super sort. Jeg hyggede mig i hvert fald. Og hende der, der skulle vise os, hvordan vi gjorde det, hun var også super sød. Og sådan meget sådan stille og roligt. Når jeg fik mig fascineret, så var hun sådan så snakker hun også i systemen. Og jeg fik også lidt mod til at snakke med hende. Så jeg gik stadig. Jeg ved jo godt, jeg gik signeret. Så hun var sød, og det var sjovt. Og jeg fik også en masse ting, som sagt. Jeg kan ikke lige huske, hvor det var. Men det var og inden der havde det. Hun havde kursus i sit hus. Og overfor sit hus, der havde hun inde sådan. Hvad skal man kende det? Et andet hus, hvor hun havde sin ting inde i, og hvor man kunne jave det. Og så kunne man bare komme over. Man skulle selvfølgelig spise den, når man skulle komme. Men så kunne man komme over og jave noget. Og vi gjorde det så 3 dage i træk. Og ja, det var super hyggeligt. Men jeg begynder at snakke om det samme og det samme, for jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Så må jeg ind og vise billeder. Jeg vise jer, hvor jeg sagde det mine ting i mit værelse. Og bagefter, så vil jeg snakke lidt om tingene. Nå, nu skal jeg vise jer, hvor mine ting står. Herovre står den her skrevet bunch. Det kan jeg give måske en hel. Men hvis hun står her, fordi at vi skal have forjort en fod til den. Den er ikke forjort nu. Indtil da står den der. Og så har jeg jo de her 4 ting.
sådan nogle scanner, som var på jord i en form. Og så skulle man fik gennemsigtige og sådan nogle farver. Altså den her S-støjne. Jeg skulle jo gennemsigt i bund, og så skulle jeg sætte de her farver ovenpå. Ja. Det er bare sådan et tema. Jeg ved ikke, om det her skal blive hele vejen over grunden, eller om jeg kun skal derop til sommer, men jeg synes, det er meget sygt. Og heroppe i vindueskampen har jeg den her skål. Det er mandene, der er i, det kan jeg ikke se. Det er bare sandet skål, jeg har hjemme. Jeg mente, den skulle være rød, men den blev orange. Men det er stadigvæk fint. Det sidder fint og skinner. Jeg ved ikke, om man kan se forskel, når man tager ud af solen. Måske. Den skinner op en fint. Vi ser noget solskade. Jeg gør den ikke lige nu. Men den har jeg jo til de her damehandler. Jeg har ikke så mange, og de ikke et, skal bare sige, at det er kun jeg, der synes bare, de er pæne. Så synes jeg, at jeg er en sko til dem. Og herover har jeg den her sommerfugl, som jeg også ser, når jeg står. Mange af tingene står også inde i stuen. Dem har jeg kan jeg ikke vise jer nu. Men I kan se på nogle af der. Jeg skal nok sætte nogle billeder op, hvor man kan se alle de ting, som min mor også har lavet. Jeg vil ikke kigge i stuen og forstyrre dem, fordi der er sådan mor og min søster nu. Men jeg har gjort en masse pæne ting. Og ja. Men jeg vil sige tak for simpelthen. Jeg håber, at I kan give den her video, selvom det var nok godt lidt kort. Men jeg håber på, at det er fint nok i hvert. Og der skal nok komme en spændende video op på onsdagen. Og så er det snart skolen, der starter igen. På mandag starter jeg igen. Og jeg glæder mig super meget. Starter mandag den 10. august. Og jeg kan ikke vente til at se mine venner igen. Og se de nye klassekammerater. Og så får jeg faktisk også to nye voksne. Den gælder jeg mig også til at sådan at se. Og det bliver helt anderledes at få nye voksne, når man er vant til. Der var også en masse, der stoppede jo. Og så kunne man lige vente til, at der er nogle andre, der er væk, og der kommer nogle nye. Jeg tror ikke, der kommer nye der kommer vist 3 eller 4. Jeg kan ikke finde nogen, fordi nogen er stoppet, og nogen er skåret i en anden kasse. Og så får vi også 5 nye børn, tror jeg det var. Eller var det... Nej, vi får 4 nye børn, tror jeg det er. Og det glæder jeg mig til. Og så glæder jeg mig til at hilse på mine gamle venner. Altså, der går i de andre kasser, dem der er jeg også tit med. Men jeg ses snart gang i skolen nu. Men forhåbentlig en video, så mange gange jeg er ikke så glad for, at jeg er tilbage, og der kommer video op anden dag igen. Og det er jeg i hvert fald. Hele weekenden har jeg glædet mig til at gøre den her video, for jeg har tænkt på, hvad jeg skulle sige, og jeg har tænkt på dit og dat. Jeg har ikke kunne vente, skal jeg bare sige, fordi det er så længe siden. Jeg håber også på, at I ikke har været an for at irriteret over, at det har taget lang tid, og I har unsubscribe mig, eller hvad nu hedder. Det håber jeg ikke, I har gjort. For jeg er tilbage nu, og det bruger helt normalt video igen. Der kommer en masse videoer af min serie, jeg har lavet, og så min Minecraft-serie, og min danseserie, og min... Yes. Nu skal I bare være glad for, at det kommer igen. Og så kommer der også måske nogle videoer med min hamster. Det ved jeg ikke. Den er blevet stor. Meget stor, at sige. Men tak for at smide og kunne vide den her video. Så meget gerne jeg kan sige, at vi ser mere. Og hvis I er glad for, at jeg er tilbage. Og så skriv ned i kommentaren, om I er glad for, at jeg er tilbage. Og så skal I også subscribe til mig, hvis de er nye. Fordi det gør mig rigtig glad. Jeg er henvejs til de 300 følgere, og det er helt vildt. Jeg tror, vi er oppe på 200 tasserne og den sten. Det er helt vildt. Jeg mangler vist 40. Lidt under måske. Det er helt vildt at tænke på. Det går så stærkt.
Det kunne være særligt, hvis jeg også fik 300 i 2020. Jeg kan ikke huske, om jeg fik det, om jeg fik 200 i 2019. Jeg tror, jeg fik det i 19. Eller 20, for jeg fik 100 i 19. Ja. Men vi ses på onsdag. Jeg ønsker jer højt i det bedste pæne nogensinde. Husk at passe på hinanden. Og simpelthen skyde pænt og snakke pænt. Og husk at passe på hinanden, især de her tider. Selvom corona næsten er væk. Men så mig. Men I skal stadig huske at passe på hinanden, især når I skal starte i skolen. Eller børnehave igen, eller hvad nu I går ud. Ja. Jeg ved ikke, hvor unge man I er derude. Nå. Men jeg skal stadig huske at passe på hinanden. Og huske at vaske fingre og godt andet. Vi ses. Hej hej.